I dag er det den 20. august, og vi er taget til værkstedsgalleriet på Vejrup Husevej 32, hvor der er fernisering. Velkommen til værkstedsgalleriet, som ligger her på Egelund, og velkommen til vores lille søde fernisering, som vi har glædet os rigtig meget til. Vi er glade for at se så mange mennesker. Det her, det er min mor, det er Karen. Hun laver serigrafi, papirklip, for dem der ikke ved det. Og det er også det, hun udstiller inde i galleriet. Så er der min far. Han er skulptøren. Det er ham, der skærer i træ. Der står ting rundt omkring her. Det er også at se inde i værkstedsgalleriet. Så er der min søster. Lille søster. Og du laver masker med lidt forskellige materialer. Sådan lidt skulpturelt, men også maleri og tegning. Og så er der mig. Jeg er så storesøsteren. Og jeg hedder Lea. Og jeg har nogle tegninger og nogle malerier derinde. Og fokuserer meget sådan på portrætter og natur. Vi har valgt at kalde vores udstilling for samspil mellem generationer. Der er mange forskellige typer samspil i spil her. Der er for eksempel stadets gamle historie, som spiller sammen med den nye historie, som vi prøver at skrive, og dem, der kommer efter os, prøver at skrive. Så er der et samspil mellem ægtefællerne, samspil mellem søstre. Så er der et samspil mellem de voksne og børnene. Så er der et samspil mellem det, vi ser med vores øjne, og det, vi gør med vores hænder, som vi har lært. Der er et samspil mellem de materialer, vi omgås med. Og hvis vi så ser på udbyttet af alt det her, altså det, vi skaber, så er der også et samspil mellem de elementer, vi får på lærret, eller skaber ud af en skulptur. Sker der et samspil mellem jer og kunsten? Nye samspil opstår. Man ved. Allan Bo, hvad foregår der her i dag? Ja, her i dag, den 20. august, der holder vi så en fernisering. En familiefernisering, kan vi sige. Samvær mellem generationer. Fordi vi har i alle årene her, der har vi arbejdet kreativt med en masse forskellige ting, udtryk. Og det er det, vi har prøvet at arbejde sammen om nu her. Og det her, det er ligesom generalprøven på en større udstilling, vi skal holde til næste år inde i Odense, som bliver meget, meget større. Men nu skal vi lige se, hvordan vi kan arbejde sammen, fordi selvom vi er i familie, så er det jo ikke sikkert, at vi kan udtrykke noget sammen, og kan vi arbejde sammen? Ja. Det er jo ikke bare givet, fordi man er far, mor og døtre. I har smittet jeres børn med jeres interesser for kunst. Ja, det er klart, fordi vi har jo igennem alle årene, der har vi, altså, vi er jo som alle andre familier, skole, arbejde og hvad vi ejer. Men når vi har skulle hygge os og lave noget, vi godt kunne lide, så er det meget nemt at have noget papir og tegne eller arbejde i noget ler og sidde med det. Det har vi gjort altid. Ja. Så det har været sådan en god ting, en god rød tråd. Jeg synes, der står i avisen, at dine døtre er flyttet til Fyn. Er det rigtigt? Ja. Nela er flyttet til Bogense. Hun har boet i København. Og så har hun boet i udlandet en del år. Nu er de flyttet til Bogense, hende og hendes mand, kæreste, og to børn. Og Lea og Mads og ungerne, de bor i Stige. Så det er jo dejligt tæt på, og det er også derfor, det kan lade sig gøre. For ellers kunne det ikke lade sig gøre. Det lyder herligt, at få alle sammen samlet her på Fyn. Jamen, det er dejligt. Det er det. Vi står lige her ved jeres bolig og værksted. Og så blev det sagt noget om, at stedet har en spændende historie. Det er i hvert fald en gammel gård fra 1802. Ja. Jamen, der er en spændende historik. Det vidste vi ikke, da vi kom herud i 1981. Der vidste vi ikke, at der var en historie, der var så spændende. Men sprogforskeren Rasmus Rask, som ikke alle kender nu, men der er jo Rasmus Rask-kollegiet og andre ting, som er opkaldt efter ham, som var en af Danmarks store kendte, faktisk, på sin tid. Hans familie har boet her, og han er også selv kommet her og har undervist studenter. Og da vi kom her, der hvor jeg havde kontor lige herinde ved siden af, der var der museum med alle hans ting. Det kom så til Nationalmuseet, og der blev lavet skrevet artikler om det og sådan noget. Og det ligger så på lager derovre. Men haven var også fyldt med urter, fordi de var jo kloge folk i den familie. Der har været tre hekse, skråstreget kloge koner her igennem årene, flere hundrede år. Og der var jo sjældne planter her i haven, som kun fandtes her. Den var fyldt med urter, og der blev lavet medicin
op til Bogens Apotek, og folk kom her og blev helbredt. Mænd og kvinder og heste og køer og alt muligt. Måske også nogle vogne indimellem, det ved jeg ikke. Men de kom her og blev helbredt, der blev lavet medicin. Og jeg har fundet en del flasker, håndlavet små flasker, som blev brugt til medicin. Sådan alt muligt salve i et eller andet, saft og sådan noget. Så der er en stor historie, der er også en mindesten om i haven for sprogforskeren Rasmus Rask. Fra den periode, at de fik navnet Rask. Ej, det var så spændende. Det er spændende, og der har været bygninger over det hele, men det var jo gamle bygninger, så det blev revet ned. Så vi har lavet galleri og huse. Når man kommer ind, så ligesom at komme ind i den fynske landsby, for vi har stadigvæk gamle skabe med blomster på skabene og hjørneskabe. Og det er noget gammelt noget, der er moderniseret, så der er gulvvarme, men det er gammelt. Ja. Der er vikingehal og jamen. Men den er da ikke gammel. Den er du, der lavet, har du ikke? Jo. Den er jeg lavet, men alligevel er der er en historie i den. Så. Rigtig spændende. Ja. Dig kender man jo ellers mest fra at klatre rundt i træer og save dem ned og lave figurer ud af dem. Jamen nu er jeg kommet ned. Klatrer du ikke mere i træer? Jo, jeg klatrer stadigvæk, men ikke så meget som jeg har gjort. Men jeg har haft meget med at lave skulptur. Ja. Og jeg har også haft nogle beskærings-/fældningsopgaver indimellem, som har været sådan rimelig sjove. Ja. Men jeg kan godt lide det altså. Ja. Jeg savner det også. Jeg kan godt lide det. Er fysikken ved at være slidt? Er det derfor, du kravler så meget? Nej. Altså, selvfølgelig om morgenen, så er man sådan lidt stivbenet, og fingrene er slidt, og sådan, det ville da være mærkeligt andet. Men jeg kan stadigvæk godt. Så jeg har det egentlig bedst, når jeg klatter. Ja. Når jeg er varmt op, så er jeg sådan helt ung igen. Ja. Og når man så kommer ned, så falder man om. Ja. Nu har vi fanget en af Allan Bos døtre. Mm. Og det er dig, der hedder Lea. Lad os lige høre, er det dig, der er flyttet til Stige? Jeg er flyttet til Stige, ja. Må jeg høre, hvad har du lavet, før du flyttede herover? Jamen, der boede jeg i København, hvor jeg har taget uddannelse. Og før det boede jeg i Aarhus, hvor jeg også har taget uddannelse. Ja. Hvilken uddannelse? Altså, først har jeg læst kunsthistorie, og det har jeg en bachelor i for Aarhus Universitet. Og så har jeg taget til København, hvor jeg har en bachelor i kunstkonservering inden for konservatorskolen. Ja. Og så sker der ligesom det, at man møder nogen, og så lavede vi børn, og så vil man gerne være tættere på sin familie. Og det her sted her, hvor jeg er opvokset, det kan ikke tåle at være adskilt fra så meget. Det er dejligt at kunne komme hertil. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Og så skal vi høre, hvad du laver nu. Jamen lige nu, der arbejder jeg sådan 50-50 på kunstkonservering, og så er jeg begyndt at lave min egen kunst også. Det har jeg jo selvfølgelig altid gjort på en eller anden måde, men nu begynder jeg ligesom at sætte det i nogle rammer, hvor det er, at det godt må blive til noget mere. Og så er det jo dejligt, at man kan ligesom læne sig op af sin familie, og vi kan lave sådan noget som det her. Det er rigtig hyggeligt. Der stod noget i avisen, noget med, at børnene sad og tegnede, når forældrene arbejdede, og så kom de med kritik. Det vil sige, at da du var lille og kom og viste et billede, hvad skete der så? Det lyder måske lidt vildere end de der ord, der bliver måske sådan lidt fordrejet. Men de tog jo bare alvorligt, når vi kom med vores børnetegninger. Og vi stoppede jo bare aldrig med at komme med de her børnetegninger. Så det var også voksentegningerne. Og vi har jo også set på deres tegninger, eller hvad de nu har lavet med hænderne. Og når jeg kommer hjem, så kommer min far og siger, prøv lige at se det her, jeg har lige lavet det her, jeg har de her planer. Så går vi over og kigger på det, eller jeg siger, jeg har lavet det her, eller min mor sidder med et eller andet. Så det er jo bare sådan noget, der ligesom... Vi giver hinanden respons på det, vi laver, og det har vi jo sådan fra barns ben af. Og det er jo ikke det samme, I laver? Nej, man må nok erkende, at vi har jo ligesom fire forskellige tråde, men jeg vil da våge at påstå, at vi også har et eller andet, hvor man kan se, at der er noget, der sådan relaterer sig til hinanden. Ja. Ja, der er noget med farverne og linjerne. Og nu skal I til at arbejde sammen. Det bliver spændende. Det gør vi her, ja. Og skal det jo også nu her næste år om 8 måneders tid på Filosofen, hvor vi tænker at blæse det her lidt mere op. Tak skal du have for snakken. Velbekomme. Så har vi fundet Karen. Hvor længe har I egentlig boet her, dig og Allan? Siden 1981. Så det, hvad er det? 42 år? Ja. Mange år. Ja, det er rigtig mange år. Ja. Men huset har jo ikke set sådan ud, eller I har fået bygget det her... atelier til, eller hvad kalder man det? Udstilling? Jamen, altså oprindeligt var det jo en firlænget gård, ikke? Og så har vi jo selvfølgelig revet en masse kvadratmeter bygninger ned,
Og så på omkring 2005, da de, hvad skal man sige, børnene var store nok til at klare sig selv, så flyttede hjemmefra, så får man jo tid til noget andet. Og så byggede vi galleriet. Ja. Altså værkstedet, det har jo været der egentlig hele tiden, ikke? Det var den gamle vognport, som så blev lavet om sådan gradvis. Der har konfirmationerne blev holdt og sådan noget. Og så blev det mere og mere sådan til mit værksted, og nu er det både Allan til mit værksted og indgang til galleriet også, ikke? Ja. Og nu skal der være plads til endnu flere billeder. Ja. Dine døtre tager jo også noget plads. Det er jo det, projektet handler om nu her, eller udstillingen nu her handler om. Ja, det er rigtigt. Et samspil mellem generationer. Ja. Er I ikke spændt på, hvordan det kommer til at gå med fire forskellige kunstnere, der skal arbejde sammen? Nej, egentlig ikke. Altså egentlig har det været en meget naturlig ting. Altså det er egentlig en videreførelse af at de snakker med, vi har haft igennem alle årene. Ja. Altså det er jo ikke lige pludselig, det er opstået kunsten. Vel? Altså pigerne har jo arbejdet med billeder og alt muligt ting, siden de var helt små, ikke? Men I har været hver for sig. Ja, det er jo fordi, de skulle etablere familie og bo i udlandet og hvad ved jeg, ikke? Og sådan noget, ikke? Så det er første gang, vi laver en udstilling sammen. Ja. Men jeg tænker ikke, det er sidste gang. Vi bygger jo op til en stor udstilling. Ja. Inde på Filosofen. Ja, lige præcis til april. Jeg synes, en af dine døtre sagde, at I regner med at kunne fylde det hele. Ja, men hun laver store billeder, hvis det er lærer der. Eller det gør de faktisk begge to. Ja. Altså, jeg laver jo sådan noget småt og ras. Så. Ja. Ja. Ej, Allan fylder også noget. Ja, det gør han. Ja, men det er jo guld, jo. Ja. Hvad er du i gang med lige nu? Jamen lige nu er jeg ved at bygge op til en udstilling i Nyborg. Hvor jeg sådan, jeg har ikke bestemt tema til den udstilling, men jeg synes, det er sjovt det der med at arbejde med, at det har dybest set noget med klima, der gør, ikke? Og så det her med, at dyrene, de bliver, måske, der er mange arter, der uddør, og så kan man jo ikke lide at være alene, vel? Så jeg har sådan et tema, der det kan for eksempel være en skarabæ. Jeg har i gang i et billede med en skarabæ, som drager ud på eventyr, fordi den vil gerne finde nogen at være sammen med, den er blevet alene, ikke? Og så møder den en blå kæft, og en blå kæft, det er en fisk. Og så bliver de forelsket i hinanden. Da der nu ikke er andre fisk, den kan blive forelsket i, så må den blive forelsket i en skarabæ. Og så får de et barn sammen, eller de parer sig, så får de et barn, og det er en blåbæ. Det lyder sjovt. Ja. Det synes jeg er sjovt at arbejde med sådan et tema. Derinde i vores udstilling herinde, der kan I se en bisprut. Det er en bi, der har parret sig med en blæksprut. Du er meget interesseret i naturen og i sådan at skabe, hvad skal vi sige, samspil, i hvert fald mellem arterne. Ja, lige præcis. Ja, ja. Og så gerne med lidt humor, fordi klimadebatten kan jo være tung. Ja. Og så kan det måske være sjovt nok at sætte noget. Laver du også ting i silketryk? Nej, ikke mere. Nej. Ja, det er vel 10 år siden eller sådan noget, jeg stoppede med det. Ja. Så det er arbejde med saks? Det er min papirklub. Jeg maler også akryl, og så laver, det hedder jo virkelig en mixed media, fordi jeg blander både foto og kul og akryler og så papirklippene. Og nogle er så mere rene papirklipper, og andre de er en blanding, ikke? Og så bliver mere mixed media. Ikke? Ja, så det er billeder, jeg laver nu. Men så er jeg begyndt at få laserskåret nogle af mine klip. Jeg har fået et samarbejde med en ung kvinde, som så laserskærer. Altså det gør man jo med ild, ikke? Og så får hun min papirklip, altså et af motiverne, sådan tager en sommerfugl eksempelvis, eller en guldsmed. Og så bliver den skåret ud, og så kan man hænge det op som en uro, eller hænge det i vinduet. Ja. Du kommer til mange af de store udstillinger. Jamen, i det omfang, jeg synes, jeg har kræfter til det og overskud til det. Jeg vil ikke, jeg skal ikke leve af det på den samme måde, som Allan skal. Så jeg gør det, jeg synes, jeg kan nå, og siger ja til det, jeg synes, jeg kan sige ja til. Ja. Og du sagde i hvert fald ja til at snakke med os lidt, det og det vil vi gerne sige tak for. Jamen selv tak, det var så lidt. Ja. Så har vi fået fat i det sidste medlem af familien, den sidste datter, og det er dig, Niel. Det er mig, ja. Niel, du kan godt lide at tegne, det kan man i hvert fald se på dine arme. Ja. Lad os lige se den rigtigt. Prøv at vise dem frem. Ja. Hvad har du beskæftiget dig med gennem årene? De sidste 20 år har jeg arbejdet som kok. Og som konsulent. Jeg har haft mit eget restaurant i København. Og det har været rigtig meget omkring plantebaseret mad og meget æstetisk mad. Også fået noget, sådan helt noget kunstnerisk ind over maden. Lavet samarbejde med en kunstner, hvor jeg sådan har fortolket hans værker og genskabt dem som en ret.
Så et eller andet sted har det været kunst, det har bare været i fødevarer som medie. Ja. Så har jeg udgivet en kogebog. Du har udgivet en kogebog også? Ja. Ja, som hedder Plantebaseret Gourmet. Er plantebaseret kost, er det det samme som vegansk kost? Når du siger vegansk, så ligger der også en hel livsstil bag ved plantebaseret kost, så er det jo mere bare kost, man fokuserer på. Det tror jeg altså ikke, der er ret mange, der ved, kender forskel på. Endnu. Hvad er det så at være veganer? Er det, når man ikke vil gå med læder? Så prøver man så vidt muligt at undgå gå med læder, honning for eksempel, også fordi der er noget udnyttelse af nogle bier, som påvirker hele det her blomstermækker, som vi er ved at ødelægge ude i naturen. Mange forskellige ting, og noget dyreetisk indover. Men det er ikke det, at du gør? Jo. Oh. Nå, det gør du. Ja. Kunne du ikke finde på at bruge honning? Nej. Nå, okay. Men det, sådan har det været. Sådan har jeg levet, siden jeg var 19 år. Så det er sådan det er bare sådan, jeg lever nu. Og du ser sund nok ud. Jamen, jeg føler mig meget sund. Ja. Af en på næsten 40. Ja. Synes jeg, det går meget godt. Ja. Men det vil sige, at du har drevet en restaurant, udgivet en kogebog, og så pludselig vil du slå mere over i kunst? Nej, jeg ved ikke, om det er pludselig. Nå. Det har jo ligget. Altså, det er jo... Det har jeg altid haft lyst til. Ja. Maden i vores restaurant, det var så også et måske mere en fine dining sted, hvor det også var små kunstværker. Ja. Men grundet corona, så har det ligesom været lidt svært, og så var det bare ikke længere. Altså, så var det mere et spørgsmål om at overleve, ikke længere et spørgsmål om at lave noget, man godt kunne lide. Så vi kiggede hinanden i øjnene og tog en beslutning. Nu skal vi lige vælge noget, som gavner familien og os selv, i stedet for bare at fortsætte for at fortsætte. Men så er det også det helt rigtige at flytte til Fyn. Ja. Tættere på familien. Ja. 4 måneder gammel på Fyn. Men du har ikke fortrudt det nu i hvert fald? Nej. Nu skal vi lige give det et skud. Ja. Og så lige, altså man skal også lige falde til og finde de nye vaner. Men I vil både lave mad, og så vil du prøve at lave kunst? Eller hvad? Det vil tiden vise. Nå. Jeg ved det ikke endnu. Du ved det ikke? Nej. Altså, jeg er ikke travl med at finde ud af det. Nu skal det bare være rart. At være til, og det skal ikke være stressende. Nej. Og det skal ikke være en evig jagt på at skrabe penge nok sammen til husleje og ansatte og hele det der polemik. Nej. Det lyder godt. Det kan vi kun tilslutte os, det der med at slappe af og bo, eller være det her dejlige sted her. Det er helt fantastisk. Ja. Altså, det er jo magisk, når man så kommer hjem. Ja. Så er det sådan helt... Det må det være. Så slapper du af. Ja. Men tusind tak, fordi du gav dig tid til at snakke med os. Til tak. Så er du i hvert fald også blevet præsenteret. Ja. Og så blev der budt på smagsprøver af vegansk mad.